Okay, folkens, jeg har lige fået chok her med de her hot chili snacks, der har aspartam i. Sødestoffer E951 og det andet E961, det ved jeg ikke hvad, men der er også MSG i, smagsforstærker E635. Det går fra E620 til E640. Og der står også skærekstrakt. Det er også et højt indhold af glutamat, MSG. Så det her, det er meget fucked up, det her. MSG er en smagsforstærker, der kan forårsage hjerneskader og give migrænehovedpine og invaliderende gigt. Og det gør bare sådan, så at det overstimulerer dine kropsceller til det punkt for død eller skade. Og aspartam, det ved vi godt, hvad jeg gør. Den nyeste forskning siger slagtilfælde og demens, at det forårsager det. Men man skal virkelig holde øjnene åbne for det her. Så, men del videoen og mere info omkring aspartam, gå ind på aspartam.dk. Følg mig på Instagram, Twitter, YouTube og Facebook. Og for MSG-info, der kan I gå ind på oplysning om MSG, E621, smagsforstærker på Facebook. Hej igen. Og det var fra Netto.